Klokken er lige over 8 på en kold onsdag morgen i Lynetten Havn på Christianshavn. De eneste to mennesker, der er synlige, er Carsten og Vinnie Brøgning. De er ved at gøre klar til at få deres båd løftet ud af vandet. Den båd, som de næste 7-8 år bliver deres hjem. De fleste har en drøm om at sejle jorden rundt, men Carsten og Vinnie nøjes ikke med at drømme. De gør det. De sejler jorden rundt. Jeg tænker, at det bliver vores livs eventyr, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til det. Der er selvfølgelig også noget vemodigt ved at skal forlade vores trygge og faste tilværelse. En karriere, som er bygget op over de sidste 30 år, forlader man bare lige sådan og går på pension som 56 år. Og så forlader vi også et fantastisk hjem på Holmen. Altså, vi får aldrig et hjem som den ejerlejlighed, vi har på Holmen. Og det er da også vemodigt, og vi sælger alle vores møbler og beholder kun det, der betyder allermest for os. Så det skal da ikke være nogen hemmelighed, der bliver der fældet nogle tårer den 29. maj kl. 12, når vi sejler ud, hvor der kommer rigtig mange heldigvis og vinker farvel til os. Så det er en stor glæde. Det bliver vores livs eventyr, regner vi med, men der er selvfølgelig også noget vemodigt ved det. Så det er den helt store eventyr, fordi vi sælger alt, hvad vi ejer har, eller har solgt alt, hvad vi ejer har, bortset fra, hvad der er i Capri. Så det er sådan helt nyt eventyr at stå uden noget som helst. Ligesom at være tilbage, når vi er 20 år gammel. Det har man heller ikke noget. Det er jo ikke noget, man sådan lige beslutter sådan lige overnight. Det er jo noget, der er kommet igennem mange år. I første omgang, så må jeg nok indrømme, så var det egentlig Carsten, som havde drømmen om at skulle sejle over dammen. Og det er sådan en del år siden, hvor vi lige var startet med at sejle. For vi begyndte først at sejle, da vi flyttede herude på Holmen for 13,5 år siden. Og på det tidspunkt, der sagde jeg til Carsten, jamen, it's all yours. Jeg tager flyet til Karibien, og så kan du sejle over Atlanterhavet. Jeg skal ikke ud i de store bølger. Men med årene, så er vi blevet rigtig, rigtig glade for at sejle. Og jeg er blevet mere og mere glad for at sejle. Og så har jeg læst rigtig mange jordomsejlerbøger og tænker, det der, det er lige mig. Og på den måde, så bliver ideen ligesom støbt. Og så tror jeg også, at vi var på New Zealand her for 6 år siden, at vi så det ude på det jadefarvede Stillehav, og vi lå og kørte rundt i en autocamper. Det der med at have huset på ryggen, eller om man nu sidder oven på huset på en båd, det var lige os. Og vi er eventyrlystne og har brugt rigtig, rigtig meget tid på arbejde gennem de sidste mange, mange år, 60-70 timer om ugen. Og nu er vi altså parat til at sige, nu er det altså vores, om jeg så må sige, vores tredje liv, at vi skal ud og nyde tilværelsen sammen. Men beslutningen er alt andet end spontan. En del af forberedelserne ligger i købet af båden Capri for 4 år siden. Jamen, altså, hun er købt med tanken om at skulle sejle meget langt i den. Det er en Chinook fra 2006, og det er en type, der hedder en Sunfast, som ikke ret mange her i Danmark kender, 40 fod lang. Den er meget lige med en, der hedder en Sun Odyssey 40. Det er nok en andre, vil kende. Der er 2 kahytter, en foran og en bagtil. Stor salon, og så har vi selvfølgelig bade og alle de der ting. Og forhåbentlig nok stueplads, så vi kan have alle de ting med, fordi det bliver vores hjem de næste mange år. Men hvad mere kan vi fortælle lidt om? Ja, det er en sloop, det vil sige, hun har en mast, og har 93 kvadratmeter sejl, når vi har det hele op. Og vi har også en stor genakker til den. Den er på 90 kvadratmeter, så hvis vi virkelig prøver at låse ud, så er der altså virkelig meget mange gardiner op. Har en marchhastighed, en teoretisk marchhastighed på omkring 8,5 knop. Og almindeligvis, når vi sejler, så hvis der er en rimelig god vind, så sejler vi omkring 7-7,5. Men nu, når vi skal afsted, så bliver hun simpelthen så tung lastet. Hun vejer 8,5 kilo tons tom, og vi smider 2,5 tons skidt i hende. Og så bliver hun altså noget langsommere, så der skal nok en del vind til, før hun sejler 7,5 eller 8. Og det er altså rigtigt, når jeg siger 2,5 tons, det er inden vi får vand og brændstof og mad og tøj og værktøj og reservedele og sådan noget, så har vi altså kylet 2,5 tons i hende. Så det bliver et eventyr for det hele stuet. Og netop værktøj er afgørende vigtigt, for man skal kunne reparere alting selv undervejs. På Atlanterhavssiden, der kan man godt få repareret mange ting. Men lige så snart du kommer ud i Stillehavet i hvert fald, derude, der er du fuldkommen selvforsynende. Hvis du ikke kan reparere det, så bliver det bare ikke repareret. Sådan er det. Du skal kunne det hele selv. Og det vil sige, at Capri, som vores dejlige båd hedder,
er også et flyvende værksted. Der er nok værktøj ombord til at stort set bygge en båd. Men vi købte hende, hvad er det nu, 4 år siden, vi? 4 år siden. Og så brugte de sidste 4 år på at man kan sige, lære hende at kende og lære hende at sejle. Og begynde at gøre hende klar til en stor tur. En anden forberedelse, som parret har gjort, er, at de begge har taget jagtskibereksamen. Både Vinnie og jeg har jagtskiber 1. Det er den højeste fritidssejleruddannelse, man kan tage. Så har vi sejlet Capria før hende, vores anden båd, Amica, og sådan noget, været rundt i Østersøen og været ude i sådan en hel del stormvejr. Det vil stå dem godt fra, uden at hverken smadre os selv eller båden. Jeg har så været så heldig eller uheldig at være op og ned igennem den engelske kanal 2 gange. Den ene gang i cooling, det var en modvind, og den anden gang i storm, det var med medvind. Så jeg har prøvet den engelske kanal også. Så svært er det heller ikke, men altså, jo, der er mange ting, man skal lære selvfølgelig, men du lærer det efter, du tager afsted. Det er jo, sådan er det. Folk sejler over Atlanterhavet i badekar. Der er faktisk en eller anden fyr, der er på vej over på en vandcykel lige nu. Så bådene klarer sig udmærket. Det er menneskerne, der opgiver. Capri er bygget til det store hav, og hun skal nok klare det. Det er ikke noget problem. Det er som regel menneskerne, der opgiver. Længe før, at båden bliver et problem. Selvfølgelig kan der ske mange ting, men jeg vil så sige, at forsikringsselskaber, de har jo kigget på den slags ting. Og forsikringsselskaberne siger, at den mest sikre sport, du kan dyrke, det er golf. Og den næst sikreste sport, du kan dyrke, det er sejl. Der sker næsten ingenting. Der er ingen mennesker, der kommer til skade, stort set. Det er meget mere sikkert at sejle båd over landet, end det er at cykle herfra til Roskilde. Så det er alt, hvad man er vant til. Så jeg føler mig ikke, jeg er ikke særlig bekymret over det, og så desuden så har jeg verdens bedste skibere. Vi har 2 skibere ombord på båden. Vi vælger jo at sejle over med Arken, så vi skal jo mødes med de andre 1. november nede Las Palmas på Gran Canaria. Og så sejler vi til Cap Verde først, inden vi sejler til Karibien. Og der skal jo være 1 skibere. Og det har jeg sagt, der er ingen tvivl om, det skal være Carsten. Carsten kan trods alt meget mere teknisk på båden, end jeg kan. Og Carsten har de sidste par år i hvert fald også haft meget større mulighed for at læse om sejlads og så videre, end jeg kan. En ting er det praktiske, men en anden ting er ligesom at have viden omkring tingene. Så det er ham, der skipper. Og som Carsten siger, jamen, så er jeg co-skipper eller first mate, og jeg er også boat swappy. Så jeg har mange roller. Men han er kokken. Det er ikke mig, der laver mad. Jeg bliver søsyg dernede. Så er det mig, der sejler. Så det er Carsten. Der er rigtig mange, der har spurgt, om de også må sejle med over Atlanterhavet. Og det har vi faktisk været meget i tvivl om, om vi vil have gæster med ombord, fordi vi desværre har hørt om rigtig, rigtig mange, jeg vil sige de fleste, vi har hørt, der har sejlet over Atlanterhavet. Der sker et eller andet med folk, når man er ude 3 uger på et ocean på så få kvadratmeter, at venskaber de ophører. Og det har vi altså ikke lyst til. Så vi har faktisk valgt at sejle alene 2 over Atlanterhavet. Og så håber vi rigtig meget, at vennerne de så kommer og besøger os, når vi er i Karibien eller ude i Stillehavet, og der er også nogle af dem, der vil komme flere end 1 gang. Nu må vi se. Der er altid én ting, hvad man siger hjemme i land, og så må vi se, hvor mange der kommer derud. Ikke? Sådan er det jo. Men det håber vi rigtig meget. Jamen, vi har taget båden op nu, og fået renset hende med højtryksrenser, kan vi se, at hun har haft sådan en bronzefarvet maling før. Nu får hun en rød maling, en rød bund.
Og nu kommer alt det hårde arbejde, fordi nu skal hun lige stå og tørre, før vi kan gå i gang. Og så lægger vi en tape her, malertape. Og så skal hun faktisk slives denne gang, for hun skal have en anden type bundmaling på. Fordi vi nu er afsted i så lang tid, og vi kan selvfølgelig få en mulighed for at tage båden op i Karibien eller Florida og ordne bunden. Normalt gør vi det jo en gang om året. Men next stop, det bliver jo så Fiji. Og det betyder, at vi skal have noget bundmaling, som kan holde betydeligt længere end det vi har i dag. Udover at vi så også er i troperne, og vandet er varmere, og der gror mere på bunden af en båd. Vi har fået mulighed for at bruge noget særligt bundmaling. Det man bruger til de store skibe. Men det kræver så, at vi ansøger Miljøstyrelsen om lov til det, fordi vi forlader det danske farvand. Den her gang med bundmaling, der er vi nok op på 4 eller 5 dage. Hvis ikke lidt mere. Hun bliver lige slevet lidt, og så får hun noget primer. Det er sådan noget hvidt noget, og så får hun en gang af det her røde maling. Hun får 4 gange det røde maling, fordi nu skal vi ud på de store verdensherrer. Så skal vi have nogle zink på her, og som vi kan se, der er en lille smule rust ned på kølen. Det skal jeg også have repareret. Det vil sige, at jeg skal have det ridset af med en stålbørste, og så skal det have noget ruststanser, og så skal det have noget 2-komponent epoxymaling, og så til sidst, så kan vi komme til at male bundmaling henover. Så der er jo mange kvadratmeter, og der er meget arbejde, og vi skal også have gjort nogle andre ting. Der skal bores et hul i bunden, fordi vi skal have en vandkølet køleskab, og så er vi nødt til at få saltvand op i hende, og så er der en hel række andre små ting, der skal gøres, så vi regner med, at hun er oppe i 3 uger. Vi sejler den 29. maj. Og det bliver ligesom alle andre. Vi når ikke at blive færdige. Så det man gør, man sørger for, at man er færdig med alle de store ting og de vigtige ting, og alle dem, der er livstruende og alt det andet, de laver man undervejs. Og så er det dem, der sejler langt, og når de kommer hjem efter 2-3 år, så siger man, når fik I lavet det hele? Ej, jeg mangler lige et par ting. Det er sådan meget almindeligt. Det når man aldrig. Vinnie og jeg havde talt om, hvordan vi ville tage afsted, og først vi snakkede om, at måske skulle holde en stor fest og sådan noget. Så blev vi enige om, nej, det bedste at gøre, det var at holde pølser og bajer, fordi så kunne vi invitere alle. Altså hvis vi begyndte at holde en stor fest, så blev det pludselig kun familie og tætte venner og sådan noget. Pølser og bajer, det er ravl og krat, det er alle vi kender. Så det nu er det naboer, det er ja, så vi tænkte, kolleger, kommer måske, netværker. Ja, så tænkte vi, at der kommer måske 30 eller 40 mennesker. Altså. Men det der kommer altså 70-80 til pølser og bajer. Og det er så om lørdagen, og så om søndagen, når vi skal afsted, så har vi jo sagt, at det er stor vinkedag, så alle dem, der har lyst til at komme og vinke. Og der er vi altså op på, jeg tror det bliver 80 eller 100 mennesker, der kommer og vinker og trutter i horn. Og så har vi også sagt, at hvis der er nogen, der har lyst til at sejle os ud af havnen, altså at følge med for at sejle os afsted, så vil det vil være skide hyggeligt. Vi bliver både på store og små mindre både. Ja, både joller og... Jeg tror faktisk, vi er oppe på 15 både, der sejler os afsted. Inklusive en, der kommer fra England for at sejle os ud af havnen. Stor 54-fods Moody, han kommer og sejler os ud af havnen. Og så er der flere forskellige sejlbåde. Det kommer nogen fra Helsingør. Der er en, der muligvis kommer fra Holbæk. Han skal lige se, om han kan få en god gas med. Så det bliver sådan... Helt vildt. Og så har jeg ringet til Københavns Havn og spurgt om i dagens anledning, om vi så må sige, at der er så mange både, få lov til at sejle ud igennem Kronløbet, i stedet for ud igennem Lynetteløbet. Det er så, ja, det var fint nok. Det kunne vi ikke bare gøre. Det var midt på dagen. Så det bliver sådan en rigtig parade, der kommer ud af havnen der. Så 29. kl. 12. 29. kl. 12, ja. Der bliver der truttet i hovedet. Det er en stor vinkedag. Og vinket.